Der sidder en gammel dame til et lille barn. Så kommer der en gammel mand hen til hende, og så spørger hun, om han vil have noget øl, og så tager hendes barn og skriver med det. Så går den gamle dame ud for at finde sit barn, så møder hun en anden gammel dame på vejen, som så siger, at hun vil kun sige det, hvis det er, at hun synger alle de sange, hun har sunget for barnet også. Så når den gamle dame til en tjørnebusk, som så siger, at den kun vil vise en vej, hvis det er, at hun vil kramme den og varme den. Så når hun krammer den, der løber blodet ud til alle sider. Så når den gamle dame til en flod, hvor hun vil drikke alt vandet for at kunne komme over floden. Men floden siger til hende, at den gerne vil bære hende over vandet, hvis det er, at hun giver hende hendes gyldne øjne. Så kommer hun til dødens hus og møder en gravkone, som siger, at døden ikke har været forbi med hendes barn. Så fortæller hun, at hver menneske har sin egen blomst. Gravkonen siger, at hvis hun skal sige mere til hende, skal hun af med det sorte hår, og det gør hun. Så kommer hun til drivhuset, hvor der er en masse forskellige blomster. Hun peger på en lille blå blomst, siger, at det er hendes barn. Gravkonen siger, at hun ikke skal røre ved blomsten, men hun skal stille sig ved siden af den og tro døden om at hive de andre blomster op, hvis han hiver hendes barn op. Så kommer døden hjem og spørger, hvordan hun kom herop før ham. Jeg er en sand moder, siger hun. Så rækte han hånden frem ud mod den lille blomst, men moren beskytter den og siger, at hun vil have sit barn tilbage. Hun tager fat i 2 børn tæt på og siger, at hun vil rive dem op, hvis han river hendes op. Rør dem ikke, du kan gøre en anden moder ked af det, siger han. Så slap hun blomsten. Her er dine øjne, og rakte hen mod hende. Dem havde han fundet i søen. Kig ned i brønden, så skal jeg nævne de navne på de børn, og du vil se deres fremtid. Så kigger hun ned i brønden, og det ene var et godt liv, og det andet var et kedeligt liv. Hun spurgte, hvilket der var ulykkens blomst og velsignens blomst, men det ville han ikke sige. Men den ene var hendes eget barn fremtid. Hun skreg og skræk. Hvilken var mit barn? Sig mig, det frels mit barn for al den elendighed. Bær det hele bort ind i Guds rige. Glem min tårer, glem mine bønner, glem alt, hvad jeg har sagt og gjort. Jeg forstår ikke, vil du have dit barn tilbage, eller skal jeg bare tage det tilbage og gå med det? Hun begynder at bede til Gud. Så gik døden ind i det ukendte land med hendes barn. Slut.